tæppe helt op over ørerne. Selv de gamle træer i skoven står helt stille nu. Verden hviler, og du må også hvile nu. Kan du høre det, de små mus pusler i græsset? De leger fangelæg, men selv vi andre gør os klar til at drømme. De hopper over små blomster, der har lukket deres blade. Alt er trygt, og alt er godt her i mørket. I nat skal vi rejse sammen, du og jeg. Hvor skal vi tage hen? Hvad siger du til en rejse mod syd? Et sted, hvor solen altid skinner så mildt og varmt, hvor vandet er blåt som din yndlingsfarve. Vi stiger ombord på et magisk skib med bløde sejl af silke. Skibet vugger dig så blidt frem og tilbage. Vi forlader de kolde bjerge og sejler mod det varme land. Hør vandet, der klukker mod skibets side. Luften bliver varmere og dufter blomster og sød frugt. Vi ser fugle med vinger i alle regnbuens farver. De flyver tæt over de røde tage og synger for os. Deres sang er som en lille klokke, der ringer blidt. Nu ser vi en ø med hvidt sand, der glimter som sølv. Vi går en tur på stranden, og sandet er lunt mellem dine tær. Solen bager ikke, den krammer dig bare med sit lys. Her findes ingen travlhed, kun tid til at lege. Se en lille abe, der svinger sig i en palme. Den har en lille hat på, lavet af et stort grønt blad. Den vinker til dig og smiler med hele ansigtet. Den viser os vejen til drømmenes have. I haven vokser der træer med store blodpuder i stedet for blade. Man kan læne sig op ad dem, og de føles som en sky. Her bor de små drømme, alfærd, der passer på alle børn. De drysser lidt tryllestøv, så du kan tænke på noget sjovt. Hvad skal vi tænke på i nat? Skal vi røle på en kæmpe skildpadde? Den svømmer langsomt gennem det klare lune vand. Du kan se fisk med striber og prikker, der danser i kor. De bobler små hjerter op til overfladen, bare til dig. Eller skal vi flyve på ryggen af en stor lille fugl? Hendes fjer er så blød som din bedste bamse. Vi flyver højt over junglen og ser de sovende tigre. De ligger i en stor bunke og snorker helt stille. Se, derovre står et slot lavet af det fineste iscreme. Men det smelter aldrig, selvom solen skinner på det. Du kan tage en bid af muren, hvis du har lyst. Den smager af jordbær og lykke og varme sommerdage. Nu finder vi en hængekøj spændt op mellem to palmer. Den er fået med de blødeste skyer, man kan tænke sig. Læg dig her og kig op på den dybe blå himmel. Her er plads til alle de gode tanker, du har i dit hoved. Måske skal vi bygge et slot af farvet sand i morgen. Vi kan bruge skaller, der lyser i mørket som små lamper.
Og vi kan finde en skat, der består af magiske sten. Hver sten kan fortælle en sjov historie, når man rører den. Mærk hvordan dine ben bliver tunge og varme. Mærk hvordan dine arme slapper helt af i den bløde køje. Vi vugger langsomt side til side i den lune vind. Du er den modigste lille viking, der findes. Stjernerne tænder deres små lys over øen nu. De blinker til dig som små øjne, der passer på dig. Månen er en stor gulost, der smiler ned til os. Han ved, at du er klar til at drømme de sjoveste ting. Måske drømmer du, at du kan trylle blomster om til balloner, eller at du kan løbe på vandet uden at blive våd. Alt er muligt her i det varme land mod syd. Du er chefen i dit eget eventyr i nat. Skibet venter på at sejle os hjem igen, når du vågner. Men lige nu skal vi bare blive her i den varme luft. Hør palmernes blad, der suser som en stille sang. Sov nu trygt, mens fuglene sover i deres reder. Vugge, vugge stille og roligt ind i søvnen. Du svæver nu helt derinde, hvor de bedste drømme bor. Vi ses i morgen til en ny dag fuld af leg. Sov sødt lille ven.